Hej og velkommen til Wine Factory. Vi rykker ud i det gode, dejlige danske sommerland. I kan se den grå himmel bag os. Græsset, havet. Det er sgu nyslået, vil jeg bare sige. Det er Rasmus sørget for. Det er lækkert. Yes. Lækkert. Der er sådan en god, i går også her var der en god note af sådan en risling. Frisklået græs. Over det i dag, der har vi til noget lidt sødere. Men stadig koldt. Stadig koldt, ja. Vi skal smage på dessertvine. Eller søde vine, det er jo en pjat, der kalder dessertvine, altså det er jo søde vine. Ja. Noget, som vi ikke gør så tit på Wine Factory, så undskyld allerede. Altså dessertvine, søde vine og rosévine, det er måske noget af det, vi har forsømt i høj grad på bloggen. Ja. Det handler mest om rødt, hvidt og noget med bobler i. Ja. Gerne for et vis område i Frankrig. Men i dag, så skal vi smage på to forskellige søde vine. En Sauternes og en Eiswein. Så Frankrig og Canada, ja. Skal vi starte med Sauternes? Få det op i glas og fortælle lidt om det. Gør det, lad os. Så Sauternes her, som I kan se, en kæft en farve, mand. Det er jo helt vanvittigt. Altså, det er jo nærmest sådan en aprikose rav guld farve den har. Ja. Men Sauternes, det ligger jo i Bordeaux. Lige uden for Bordeaux. Og er sammen med, altså Sauternes, det er jo et område, som der især er kendt for at lave hvide ting, især søde ting. Sauternes er lavet på Sauvignon Blanc, Muscadelle og Semillon. Og bliver, hvad kan man sige, lavet via, altså selv produktionsmæssigt, så bliver det sødt på grund af, at du laver druerne bliver angrebet, det hedder en bytetris-infektion, altså noble rot, altså rød nærmest, begynder druerne. Og så på den måde, så bliver der mindre væske og mere sådan sukker i druerne, og så kvaser, og derfor er der meget mere sukker, du får den her søde, gyldne vin, på grund af de her hvide druer bliver meget, meget sukkerholdige. Og mindre vand til at fortynde det med. Man kan sige, årgangsmæssigt, så det vi smager på nu her, det er 2007. Normalt i Bordeaux siger man, at 2007 er jo elendigt, ringe, klassisk syver overgang, men sammen med den her syver syge. Men i Graf, altså i Graf og Sauternes området, der er syv faktisk overraskende godt, når man kigger på de her forskellige ratings fra forskellige vinkritikere. Så, ja, jeg smager på det. Ja. Jeg synes, vi skylder at fortælle, at det er Lidl, der har sendt det her til os. Ja, Chateau Mauras 2007 Sauternes. Lidl kan man finde det i til 100 kroner. 100 kroner. Så for bestemt i den betalelige ende af dessertvin. Dessertvin er jo generelt lidt dyrere, ikke? Jo, men altså, man skal sige lidt mere om Sauternes, så man siger, at Sauternes er selvfølgelig kendt for de her meget, meget, meget få, kæmpe store topproducenter. Altså Chateau de Came er jo den mest kendte af dem. Og der er det jo så, at du køber dem i halvflasker, og de koster tusindvis af kroner. Der er jo faktisk kun én, der ligger i den bedste rang, og det er de kæmpe. Den ligger jo først og kun alene. Hmm. Og så findes der jo et hav af de her mindre kendte chateauer, som du faktisk tit kan finde Sauternes til billige penge rundt omkring i supermarkedet og vinhandler. Men du forbinder nærmest kun, når du siger Sauternes, så finder du kun med de her få store. Men lad os smage på det. Ja. Som sagt, farven, sindssygt flot farve. Altså, det er jo meget, meget, meget dyb farve, og især når vi tænker på, det er altså kun 2007, det er ikke 2000, det er ikke 95 eller noget, det er 2007, der er altså kommet meget farve på drengen her. Altså, det er nærmest der tilsat farve, den er så flot, men det er der ikke. Det er ofte relativt behageligt, relativt afdæmpet. Der kommer lidt, der er nogle af de her nøde noter lidt fine. Ja, sådan tørret aprikos, finer, nødder. Ikke en duft, der bare siger buh derudaf. Forholdsvis, altså jeg kigger på farven, tænker, at det her bliver sådan en sindssygt aromatisk oplevelse. Ja. Men faktisk utrolig afdæmpet, ikke? Lidt generet i det, kan man godt sige. Ja, og nu har jeg så haft den i munden, og det er det samme, der kører igen her. Altså jeg synes, den er ekstremt behagelig. Jeg synes, det er noget, du kan sagtens drikke det på et tidspunkt som nu. Det behøver så ikke at være til en tung smadret dessert, fordi den har god syre. Den har en sødme, det har den, men den er ikke overvældende, den der sødme, det er jo ikke bare sød. Den er lidt, måske lidt genert, som du sagde, der mangler lidt tyngde måske. Den mangler at komme lidt ud over stepperne, ja. Både i næse og smag og finish, men den har nemlig en god syre, som du siger. Ja. Og især det der med, du behøver kun drikke det til isdesserter, som alligevel smadrer vinen. Også prøv med sådan noget med oste, drikke noget sødere vin til det, og så ellers også bare
der er nyt glas, ja. Solen skinner, det smager godt. Ja, det synes jeg altså. Det her er absolut ikke det mest komplekse søde vin, du kan finde. Mm. Men det smager grimt heller. Og det, altså behageligt, det er noget, simpelt, finært, ja. Men vellavet. Ja. Det er rent. Der er ikke nogen skæve bitterhed, der er ikke nogen skævhed i det. Det vil sige, det fremstår som et behageligt produkt at sidde og nyde. Absolut. 100 kroner, godt køb. Det kan man godt sige, ja. Så gør dig selv en tjeneste og prøv, hvis du aldrig sådan har smagt så meget sød vin. Det er en rigtig, rigtig god måde at prøve at smage noget, der egentlig smager godt og viser en lille bitte, bitte del af, hvad det univers kan fremstille. Så hvis du ligesom er nybegynder på det her, så prøv at gå ned og købe en flaske af det her. Og sæt dig til, køl det ned, sæt det ud på terrassen, åbn flasken. Skænd et godt glas op, og så nyd det. Det skal ikke drikkes af nogle små shotglas til en anden kage eller dessert. Giv det et ordentligt glas, og så giv det den tid, det skal i glasset. Ja. Godt. Jeg skal videre til den næste. Det er Ice Wine. Jeg tror ikke, vi har haft Ice Wine på programmet før i Wine Factory. Husk vi... Har vi haft Sauternes heller? Jo, det har vi. Det ved jeg, vi har. Okay. Vi har smagt nogle Sauternes, også om de der 100 kroners leje. Har vi smagt rigtigt, nogle det gange. Det har... Der ligger et par blocks med det. Ja. Ice Wine, jeg ved ikke, om jeg smagte det. Jeg kan huske, dengang vi flyttede fra USA, der mellemlandede vi jo i Canada. Ja. Og der gik vi ind i en af de der lufthavnsbutikker og købte nogle små flasker Ice Wine til flyet. Ja. Jeg tror ikke, det er opstillet. Nej, hvis vi lavede dem, så skal de i hvert fald ikke op. Men hvor, altså Ice Wine findes jo både i, jeg fortæller dig om det, både rød og hvid. Både rød og hvid. Primært er det jo Tyskland og Canada, hvor man ser Ice Wine fra. Du kan se det andre steder fra, du kan bestemt. Jeg sagde også, at det fra Østrig ville ikke være mærkeligt. I Tyskland, der er det primært Riesling, du lørte på. Der var det også på nogle røde druer. Grenache begynder også at komme lidt frem. Skaber en rød Ice Wine. I Canada, der er det primært druen Vidal. Det er det her også. Det er primært fra Ontario. Det er det her også. Lige syd for Toronto. Hvis vi lige kort skal oprise produktionsmetoden, og hvorfor den ligesom begrænse sig til nogle ret få områder, hvor det virkelig er interessant at lave det her lidt større stil, så er det jo, at druerne, de skal være meget modne, og de bliver høstet meget sent, nemlig når de er frosne. Og den her kombination af, at man skal være sikker på, at man altid har frost, lunde i slutningen af høstsæsonen, og at druerne skal nå at blive modne, det gør simpelthen, at det er Tyskland og Canada, der kan man være sikker på, at de her ting kommer. Fordi du skal heller ikke har meget fugt, fordi så begynder du at få rød i. Ice Wine skal ikke have ædelrød, som vi ser i Sauternes. Yes. Yes. Er der nogen ting? Det her er icewine.dk, der har... Icewine.dk, ja. Forholdsvis nyt. Ja. Foretagende. Spændende. Gå hjem på siden og tjek det ud. Ja. De har en række, altså det er jo ikke kæmpe så mange, det er rimelig nichepræget, må man sige, i webshop, sige, ja. Og udelukket fokuserer på Ice Wine. Men de har nogle forskellige, både for Canada og Tyskland, mener jeg også, de har nogle liggende fra. Ja. Super spændende. Super spændende projekt. Held og lykke med det. Ja. Hvad står den til? 279 kroner. 279, og her taler vi jo om en halv flaske. Ja. 375 milliliter. Som man siger, den her den er 5 gange så dyr som den der. Ja. Noget lyser i farven, men det er jo også den her er ekstremt gylden i farven. Men omvendt så, når man så tager næsen det her, ikke? Der sker bare meget mere. Altså, den her kaliserede citrusfrugt, appelsin, der var er intens og samler sig. Altså, der er en fantastisk frisk frugt over det her, ja. Der bare, som du siger, er kandiseret. Sindssygt meget appelsin over det. Vanvittige mængder citron også, men på sådan en vanvittig behagelig måde. Det var sindssygt godt. Ikke en næse, hvor den bare springer ud med nødder og hæk, men det er mere rene frugt på en meget sød måde. Ligger så godt i munden, har ikke en god tyngde, kommer ud i kanterne, har er lidt tyk i væsken, ikke? Altså der er en, jeg tror der er, hvad er det, 211 gram restsukker, ja. I det her, ikke? Altså sammenlignet med champagne, vi sidder og snakker om det tørt eller om det sødt, fordi det har 5 eller 10 gram restsukker, vi er på 211 her, der er en del sukker i, ikke? Altså jeg har sukkersysker lige uden det her, men det kan man også godt fornemme, men det er bare lækkert. Hvor vi skulle tage et god smag, og så især finishen, meget meget flot, meget meget lang, meget behagelig. Gode mængder kandiserede orange frugter. Ja. Det bliver ikke kvalm det her, for der er den her syre, der bare holder det op, ikke? Altså, det er virkelig sådan citrus. Ikke citron, men det er en frisk-agtig ting.
skal smide nogle pointe og nogle anbefalinger på. Så tager den her fra Chateau Maurras. Godt køb til 100 kroner, vil jeg sige. Pointmæssigt ligger i slut 80'erne. Ja. 88 eller sådan noget i den stil. Ja, gennem 88. Godt produkt. God indgang til at komme ud og smage noget med dessertvin. Ikke vanvittigt kompleks, men vellavet. Ja. Vineland. 219 kroner for en halv flaske. 279. Ja. Jamen altså, det er jo i lidt en anden kategori, ikke? Altså, højere kvalitet vin, ja, kan vi godt blive med om. Ved du fra Ice Wine, så mener jeg heller ikke, det er dyrt fra Ice Wine. Nej, præcis. Det sige, Ice Wine er forholdsvis dyrt og kostbar at have fat i. Synes igen, godt køb. Ja. Hvis man er. Altså, det er noget, igen, prøv at teste af. Prøv nogle forskellige Ice Wine. Det er kostbart, og det er ikke noget, man lige... altså, du kaster ikke bare rundt med det, altså, du får det ikke til 100 kroner bare omkring. Det gør det. Pointmæssigt, der ligger nok en start 90'er. Ja. Jamen, jeg er også startet 95, så jeg sidder og overvejer, at den skal have en 92. Ja, jeg tænker 91. Ja. Flot vin, super vellavet. Gode orangefrugtnoter. Flot syre. Nu er jeg ikke en 92, jeg synes det er... Jeg synes, for en 92 synes, godt det er købt. Godt. Little Vin og Icewine.dk. Så lad os sige det. Yes. Skål. Skål. Skal der ikke noget mere dessertvin? Sødt vin? Ja. Hvad I nu vil kalde det.